Nu skal I høre om substantiver og hovedreglen for flertalsdannelsen. Flertallet dannes normalt ved, at man tilføjer et s til entalsformen. Udtalen af dette s afhænger af den foregående lyd. Efter en ustemt lyd udtales s'er også ustemt. For eksempel bliver cat til cats, og a map bliver til maps. Efter en vislelyd udtales det som med es. Horse bliver til horses, bridge bliver til bridges. Efter en stemt lyd udtales det stemt. Dog bliver til dogs, og day bliver til days. Men det var altså kun hovedreglen for, hvordan man danner flertal. Der findes også mange afvigelser. For eksempel er der de uregelmæssige substantiver, hvor man ikke sætter s på, men hvor det er vokalen i ordet, der ændrer sig. For eksempel man, two men, a child, children, a tooth, two teeth, a mouse, two mice. Det gælder også i sammensætninger. For eksempel gentleman, two gentlemen, Frenchman, two Frenchmen. Der findes også nogle ord, som slet ikke ændrer sig i flertal, og det er hovedsageligt dyr. For eksempel deer, sheep, trout og så videre. Nu vil jeg fortælle lidt om tællelighed. De almindelige substantiver kan inddeles i tællelige og utællelige. Ved tællelige substantiver forstås ord, der kan forekomme både i ental og flertal. De kan have en ubestemt artikel, talord og lignende ord, f.eks. many, several, a few foran sig. Med andre ord, man kan tælle dem. Many horses were killed, 3 houses were burned. Utællelige substantiver er ord som water, sand, advice og happiness, der ikke sættes i flertal og ikke bruges med den ubestemte artikel eller talord. De har altid verbet i ental. I sammensatte substantiver føjes apostrof s til det sidste ord. For eksempel, my brother-in-laws guitar. Her er det sammensatte substantiv brother-in-law, og apostrof s kommer derved efter law. Det samme gælder for his father-in-law's will. Her er det sammensatte substantiv father-in-law, og derfor kommer apostrof s igen efter law. Det samme gælder også for ordgrupper som the king of Sweden's wife. Her er den sammensatte ordgruppe king of Sweden, så derfor kommer apostrof s efter Sweden. Det samme gælder også for udtryk som the people next door's son. Her er udtrykket the people next door, og derfor kommer apostrof s efter door. Og nu vil jeg så fortælle om genitiv. Genitiv dannes normalt ved tilføjelse af apostrof s. Dette gælder også flertalsformer, der ikke ender på s. Udtalen sker efter samme regler som flertals s. For eksempel, a man's job, men's job, a child's voice, children's voices. Ved flertalsord, der ender på s, tilføjes blot en apostrof. For eksempel, the girls' books, the boys' bicycles. Da girls og boys begge to er ord, der ender på s, tilføjes blot en apostrof. Ved navne, der ender på s, kan apostrof s eller blot en apostrof tilføjes. For eksempel, Mr. Jones' house er med apostrof, og Mr. Jones' house er med apostrof s. I sammensatte substantiver tilføjes apostrof s til det sidste ord. For eksempel, my brother-in-law's guitar. Brother-in-law er et sammensat substantiv, og derfor tilføjes apostrof s efter law. På samme måde behandles ordgrupper som the king of Sweden's wife. King of Sweden er en ordgruppe, og derfor tilføjes apostrof s. The Prince of Wales helicopter fungerer på samme måde. Prince of Wales er behandlet som en ordgruppe, og derfor tilføjes apostrof s efter Wales. Det samme som tidligere gælder også for udtryk som the people's next door's son. The people's next door bliver sat sammen og bruges som substantiv, derfor tilføjes apostrof s efter door.